så tager vi lige og slapper lidt af det, ikke Bølle? Er du ikke frisk på det? Ja. Er du ikke frisk på det? Det var godt. Lad os komme ind. Hvad var det? Nej, Bølle. Jeg tør ikke se. Bølle. Ved du hvad? Det føles som en evighed siden, at vi har været på arbejde herinde. Jeg ved ikke, jeg har faktisk ikke rigtig, jeg har næsten ikke lyst til at være herinde, fordi jeg synes godt nok efterhånden, at det er blevet rimelig spooky at være her. Det der hoved af mig, der er sat op. Skal vi gå op og kigge på det, Bølle? Vi går lige op og kigger på det. Jeg ved ikke, vi skal simpelthen... Jeg ved ikke, om jeg skal fortsætte med... Er du med, Bølle? Det ser lidt sjovt ud, Bølle. Du står lige der igennem. Sådan. Og nu kommer du lidt for langt frem. Kom med, Bølle. Prøv at se der. Ej, der er også kommet spindvæv. Der er kommet spindvæv over. Det er simpelthen for langt, siden vi har været på arbejde. Jeg har bare ikke magtet det. Jeg har haft alt for meget travlt med at dyrke min kriminelle karriere inde i byen, du. Så jeg har ikke givet at være på arbejde, men den bliver jo ikke ved med at gå. Det er også fordi, jeg er sådan lidt... Men der kommer nogen og slår os ihjel, eller hvad? Pas på, ellers ender du en kniv. Nej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke se på det her. Væk. Kan vi det? Væk. Gå så væk. Sådan der. Væk. Sådan der. Jeg vil ikke have, mit hoved hænger der. Væk med dig. Jeg gider ikke det der. Jeg bliver dårlig humør, når jeg ser de der ting der. Jeg bliver dårlig humør, Bølle. Ja, ved du hvad, jeg tror bare... Jeg ved ikke... Skulle man spørge nogen, om vi skulle finde ud af, hvad der sker? Og så det der nede, det der uhyggelige med det der... Nej, jeg er stadig med mareridt om... Om der, der lå og skreg, og... Mm. Hvad havde de gang i dernede? Og ved du hvad, Bølle, jeg har faktisk ikke... Jeg vil egentlig gerne snakke med Walscott, men jeg har ikke set Walscott i en mega lang tid, mand. Mega lang tid, simpelthen. Jeg har ikke set ham. Gud ved, om han er blevet taget til fange. Tror du, han er taget til fange, Bølle? Tror du, de har fanget direktøren? Hvad? Ja, du ser lidt ked ud af det. Hvad siger du, Lone? Det er sådan lidt... jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror bare, at vi... Der er kage. Ej, vi skal ikke have kage nu. Bølle. Nej, vi skal ikke have kage nu. Skal vi lige se, hvordan hej derinde? Hej. Ja, han har det fint. Jeg tror lige, vi går ned, og så ser vi lige, hvordan det ser ud dernede nede hos de der rødder dernede. Se, der er mange fanger. Der er mange fanger på. Kom nu, Bølle. Kom nu med. Du er simpelthen den mest retarderede ko, der overhovedet findes. Ja, sådan der. Hvor er det, vi gør det her? Det er så lang tid, jeg kan ikke huske det. Sådan der. Er du med, Bølle? Bølle? Nu er Bølle igen forsvundet. Det ser meget godt ud med det her lyserøde gulv her. Direktør. Hvad er det for en direktør? Det skal jeg lige se. Er det noget nyt, eller hvad er det? Nå, nye vagter. Et sæt per vagt og buer mad og... Hvad er det for noget rum, det her? Det kan jeg da ikke huske. Og Bølle har det med at forsvinde, når det er. Jeg kan høre Bølle, men jeg kan ikke se Bølle nogen steder. Vi går ned til... Jeg skal lige have fat i Bølle igen. Jeg skal have Bølle igen. Der var du. Kan du så holde op med det der gemmeleg, Bølle? Jeg gider ikke det der gemmeleg. Nej, lad være med det. Ja. Vi skal ud og holde styr og orden her. Her hos de her. Jeg skal lige se en gang, om der sker noget. Fordi jeg har været ikke så lang tid, så... de har lavet alt muligt om. Hvad skal vi se en gang? Vagtceller. Prøv lige at se, fint gulvtæppe. Det kan jeg ikke huske, der var dengang, jeg var vagt her. Men det er ikke, fordi der er så mange, der bor hernede. Nej, det er det ikke. Der bor ikke nogen her. Hvad er det? Ansættelse? Der skal vi igen. Og så var det her hemmelige. Der har vi vores skydebane. Den er derinde. Den har vi set så mange gange. Det behøver vi ikke at gå ind. Vi behøver ikke gå ind der, Bølle. Nej, det gør vi ikke. Nå, det var fordi, det var her. Er der nogen, der bor her? Hvem bor her? The girl, Isa. Er der kun... Og en mand i el. Du bor derinde. En mand i el har jeg ikke set. En mand i el, tror jeg, har sagt jobbet op i fængslet.
og laver noget alien noget. Hov, det var ikke her, vi skal op. Er du med, Bølle? Kom så. Kom så. Vi skal, vi skal op her. Skal vi ud? Og så går vi ud, og så giver vi den onde fløjte med på den munden, du. Er du med? Hey. Du kan jo ikke give noget på munden, hvis du løber rundt deromme bagved. Lad os lige prøve at se en gang, hvad? Er der noget med jer? Du står med en skovl, hva'? Er du en skovl, Nikolaj? Nej, jeg er en spade. Og en vagtbot der? Det var den. Du er en ny vagtbot, eller hvad? Vagtbot 3. Der kan jeg ikke huske. Ah, det ser godt nok ud, som om der er forholdsvis fredeligt her lige nu. Gemmer de ting? Det gemmer. Der. Sådan der! Så! Kan du lære det, kan du? Sådan der. Kan du lige... Kan du... det er en mandiel. Du er jo der. Nej, det er ikke en mandiel. Der. Det var da utroligt. Vi mangler en vagtbot her. Det er derfor, de slår på mig. Okay, vi går lige her, en bølle. Jeg skal lige have slået... Vi skal lige have... det var ikke den der. Vi skal lige have skrevet rigtigt her. E-J-S. Slagvagt. Mellemrum, slagvagt. Sådan der. Så kunne han også lige komme ind. Vi skal op... der er også kage her. Der er så meget kage, mand. Det er helt vildt. Lad os lige løbe op her en gang og se. Herop der har vi faktisk et ganske udmærket overblik over tingene. Hvad sker der lige for dig der? Ja, det så jeg godt, det der. Hov. Ud og drop, du, rumle. Ja, så er I da også selv udenom det. De var da utroligt så flabede, de er her. Kom så ud. Ja, pas nu på, fordi I bliver slået ihjel. Rumle har droppet. Sådan der. Popcornpigen. Popcornspigen. Det var ærgerligt. Se. Det er simpelthen... det er da mega stressende, det her. Det var sådan en. Hun havde et våben, hun ikke skulle have. Lad os lige få solgt ud af det her, fordi jeg gider ikke at løbe rundt med alt det her skrammel her. Svær og hakker og spader og... jeg skal ikke sælge min pil, vel? Det kender vi en, der hedder Værsinger. Det er sådan noget, han gør. Sådan der. Sådan der. Skal vi se en gang. Jeg tror, jeg fik slået med. Ja, de slipper for fængsel. Jeg er ikke helt klar over, hvem af dem, der gjorde hvad der. Vagtbot 2, du står lidt langt væk i forhold til alt det ballade. Nå, der kom en vagtbot igen. Jamen, der plejer også at være en her. Hvor har du været henne, vagtbot 1? Det er jo fuldstændig kaos, når du... Jeg tror, der er nogen, der har prøvet at lokke vagtbot 1 væk. For at ligesom have frit spil her. Men nu er vagtbot 1 tilbage. Sådan der. Nu skal vi altså herop. Vi skal herop, Bølle. Er du med? Ja, du er med. Det er fint. Herop, der kan vi lige lure lidt og se, hvad sker der. Der kan vi stå her, og så kan vi stå her, og så skal vi holde øje. Sker der noget? Jeg er sådan rimelig alene, så jeg skal ikke ned i kloakken i hvert fald. Det er helt sikkert, fordi der er nogen, der siger, at jeg er skrald til PP. Og det er måske også lidt. En lille smule. Jeg er ikke den bedste. Så jeg vil helst have venner med, hvis jeg skal ud og slås. Nogen, der har min ryg. For Bølle, jeg må nok se i øjnene, at det er ikke dig, der er bedst til at have ryggen på en. Nej, det er det altså ikke. Det er det ikke. Der sker ikke så meget. Og der står også en vagtbot der. Vagtbot. Der er mange vagtbotter her. Hvad? Der kommer flere vagtbotter. Jeg ved det ikke rigtigt. Hvad står du derovre med? Ja, I står der og prøver at provokere. Ja. Og så gemmer du dernede din luskebuks. Men problemet er lidt, at det er ligesom om, at de her fanger, de rotter sig lidt sammen. Det er ligesom om, at så lige så snart man kommer, så lige pludselig, så var der en, og så var der lige pludselig 20, som har lyst til at slå på en. Det er ikke så godt. Ikke så godt, når det er sådan, det foregår. Fordi så kan jeg altså hurtigt komme i, undertøj, og du hjælper ikke en meter, Bølle. Det er jo, du er sådan lidt dårlig. Lidt dårlig vagtko, det vil jeg sige. Det er du altså. Er vagtbånden væk hernede fra igen? Se, hvad der sker der. Kom så ud. Niklas, nu skal jeg bare lige se. Du dræbte ham der. Jamen, skal vi lige have jælet.
hack. Åh, de slås derude, kan jeg se. Slag. Sådan der. Få de hammer op og slås, og så skal vi have ham der. Ja, nu. Så, der døde du. Der døde du. Afsted med dig, og vi stjæler lige dig. I'm Nick. Sådan der ind i... Ej, det er utroligt. Sådan der. Hvor bliver de af? Ah. Hvor bliver de af? Ah, det er jo helt sindssygt. Det foregår helt sindssygt, det her. Ah, hvad sker der her? Hvad sker der? De er simpelthen... Men hvad sker der også med de der vagtbolder? Hvorfor står I herinde? I skal ikke stå herinde. I skal stå udenfor. Nå, det kunne være, at jeg lige skulle få styr på nogle buffs igen, måske. Ja, jeg tror lige... Og så skal der vist også snart noget at spise. Jeg er da mega sulten, mand. Bølle. Bølle til vagtstuen. Og så skal vi altså lige have noget at spise. Mm. Vi har fået noget at spise. Vi har fået noget at spise. Nu holder vi altså lige øje her. Popcornpigen, du kan da også kun lige komme ud, hva'? Ja, sådan der. Ah, det må også være lidt bitter. Det der må være lidt bitter. Og lige komme ud, og så med det samme prøve at slå på en. Og så står jeg lige der. Jeg stod lige klar. Sådan der. Okay, I skal lige holde lidt afstand. Okay. Ah, der kommer de igen, de der djævle der. Sådan der. Sådan der. Nå, det er mega biff. Hvad sker der egentlig for... Vagtbotterne? Åh, slap af, mand. Nu er der mange. Sådan der. Hov. Det var egentlig ikke meningen, at jeg ville gå den her vej her. Okay, men... Sådan der. Ja. Det der, det kan godt være, at der er nogen, der vil sige, at det må jeg ikke. Men det gør jeg, fordi suicide, hvor jeg bare bliver nakket, det er lidt dumt. Det skal vi ikke. Også vagter, hvis vi er så meget trængt op i en krog, så bliver vi altså lige nødt til at tage en break. Puh, og få noget at spise igen. Jeg tror, det er lige før, det er farligt at være alene. Se, det plejer det aldrig nogensinde at være. Sådan der. Åh, nej. Og hvad skal jeg med alt det skram, jeg løber rundt med her? Bølle, ved du hvad, det er slet ikke noget for mig, det her. Det er slet ikke noget, de er alle sammen nogen værre, nogen, de slår af. Og hvor er alle vagtbotterne henne? Der er heller ingen vagtbotter. Hvad sker der for det? Der står en dernede, som den eneste vagtbot. Hvad står du hernede for helt alene i verden? Vagtbot 4, hvor er alle de andre vagtbotter henne? Hvor er vagtbotterne? Det er simpelthen bare spørgsmålet. Der er kun en vagtbot. De andre, de er væk. Jeg gider ikke det her. Jeg gider ikke. Vi tager hjem til friheden. Vi tager hjem til friheden, Bølle. Simpelthen, eller du kan blive her. Jeg ved, jeg har ingen idé om. Jeg ved ikke, hvem det var, jeg tog det her fra. Jeg ved det simpelthen ikke. Hvor er vagtbotterne henne? Jeg bliver nødt til. Jeg skal må have fat i en direktør. Vi må have fat i nogen, der ved noget, fordi det her, det går simpelthen ikke. Nej. Hold da op, mand. Det var altså lige spændende nok, synes jeg, at være på arbejde, når det er sådan, det foregår. Man må jo kæmpe for sit liv og alt muligt. De var jo mega sindssygt mange. Ja, det er Sumus, du skal passe. Du skal ikke gå ud her i hvert fald. Jo, i det der tøj kan du nok godt, så, men det må du ikke jo her. Nej. Sumus. Der er ingen botter her. Der er ingen vagtbotter. Der er ingen vagtbotter. Ingen overhovedet. Det er sindssygt farligt, mand. Pas på. Jeg ved ikke rigtigt. Skal vi hjælpe ham? Skal vi hjælpe ham, hvis det er bedre? Sådan der. Hvordan ser det ud? Hvordan har vores gear det ene? Fordi vi har fået rimelig mange på tæv. Vi har fået rimelig mange på munden. Hvor mange vagter? Og vi er 5 vagter på nu. Vi går lige med ham ud. Så kan det være. Så er alle vagtbotterne sikkert kommet tilbage igen. Nej. De står Kombo Chris. Kombo Chris, jeg kender. Kombo Chris, din lille... Kombo Chris, du er en lille pp'er. ja, det er i orden. Det er jo det handler om for jer fanger. I vil rigtig gerne nakke os fangevogter, vores vagter. Mm? Og det skal I selvfølgelig også have lov til at prøve på. Og er det en fair fight, så skal jeg nok stille op. Men hvis I er 6, 7 eller 8 imod mig... Så må jeg nok indrømme, så er det bedre at kæmpe en anden dag. Så er det bedre at kæmpe en anden dag.
Bølle er væk igen. Bølle, nu gemmer Bølle sig igen for mig. Jeg er så træt af Bølle. Lone, jeg er træt af Bølle. Okay. Ja. Hvis du ser ham, så kan du bare sige til ham, at han kan sove udenfor. Han kan sove udenfor. Jeg gider ikke det der. Han gemmer sig hele tiden. Hver gang jeg skifter fra det ene sted til det andet, så gemmer han sig. Det er simpelthen irriterende, er det. Jeg gider ikke. Jeg skal have mig en lur. Det har været en alt for vild dag. Nu tror jeg bare, jeg tager mig en lur, og så vil jeg tænke lidt over, om jeg skal få nogen med ned, og så se, hvad der sker ned i den der mystiske, mærkelige gang der, hvor der er alle de der lyder og sådan noget der. Det tror jeg. Måske. Jeg ved det ikke. Hvis der er nogen, der har nogle idéer til, om jeg skal eller skal lade være, så må man gerne lige give mig besked, ikke? Fordi det vil jeg faktisk gerne vide. Ja, nå, men godnat. Vi ses.